Mit navn er Peter Lodahl. Jeg er direktør for Copenhagen Opera Festival. I 2018 havde vi et fantastisk festivalår. Vi havde været med os hele ugen. Det betød, at vi solgte lidt mindre på de indendørs formater, men det betød, at vi havde en helt fantastisk opbakning udendørs, og at vi slog vores egen ellers meget fine rekord fra sidste år på besøgertal. Samtidig havde vi nogle af de bedste navne i verden, især på de vokale udfoldelser. Vi havde Ilka Akayurik, som er en af de bedste artsong-tenorer i verden. Vi havde Christopher Moltmann, som måske er en af verdens fem bedste baritoner. Og så havde vi den skønne russisk sopran, Ekaterina Bakanova, både på baren i Nimb og vi havde hende i Børsen. I år havde vi omdannet vores berømte operacykel til en hit-and-run-cykel, der kunne dukke op helt spontant i byens rum. Vi spillede steder fra Hundi i Storcenter til Nordhavn og mere klassiske venues som pladsen inden foran Skuespilhuset. Et af Operafestivalens vigtigste formål er at komme ud til nye målgrupper og nye publikummer. Vi tog Det Kongelige Kapel med og spillede i Kødbyen til stor fornøjelse for alle. Som årets operatalent, og den går i år til sopranen Clara Cecilie Thomsen. Det er en kæmpe ære at få den pris, fordi der findes så mange andre dygtige sangere i Danmark også. Årets operatalent var Clara Cecilie Thomsen, og hun leverede varen ved en fantastisk, pragtfuld koncert på Wilhelmscenen inde ved Nørreport. Senere var hun med på vores destillerede version af Mozarts Tryllefløjten, som hedder Tryll, den kom ud til rigtig mange børn. Først på Operafestivalen og senere i hele landet. Det er meningen, den skal ud igen senere i de følgende år. Net jeg sætter, hvor jeg vil, og lover at komme med mit fløjtespil. Også i år havde vi besøg af den helt fantastiske professor i vokale studier, Gregory Lamar, som tryllede med de unge studerendes stemmer, så de alle udviklede sig. Well, this week has been really inspiring. I've been able to work with six very talented singers who have had the humility and courage to come and really work, and they've made some great changes. Okay, I like that. Som et helt nyt tiltag, så arbejdede vi i år sammen med Roskilde Festivalen om formatet Opera Rap, hvor vi forsøgte smagfuldt at kombinere den energi, som den nyere beatmusik har med de klassiske vokale temaer. Det blev en kæmpe stor succes. Vi spillede på Avalon-scenen på Roskilde Festival og havde omkring 10.000 nye operagængere der. Senere gentog vi samme format på plænen i Tivoli,
med samme succes. Jeg er ikke længere ved siden af mig selv, her med livet bag mig. Jeg har en oversigt over mine feltet kortlagt, kort sagt, jeg har fundet en plads i teateret. Og det er sjovt, som jeg boblede fra halsen, når jeg talte for to. Mit sind sank ned, og jeg vendte uden brok. Så lad mig komme der til livs, til vi vokser til træ. Til skyerne må vogte himlen, når vi rejser i flok. Tænk kun dit hoved, du blomst. Alt det her ville ikke kunne lade sig gøre, hvis vi ikke havde stor opbakning fra alle vores frivillige støtter, men ikke mindst de fonde, som har valgt at bakke op omkring festivalen. Uden den støtte, så havde vi ikke kunnet gennemføre dette flotte program. Vi glæder os rigtig meget til 2019, og jeg kan love, at det bliver en 10-års fødselsdag, som alle kan se frem til.